Højer skal slå det vigtigste slag i karrieren. Scenen er semifinalen ved OL i Atlanta 1996, hvor Paul Erik Højer besejrer Hayang Toabi fra Indonesien. En sejr, der især huskes for hans måde at fejre den på. Og så er den der. Ja, det var en oplægger ellers. Og den er ude, Paul Erik Højer i finalen. Den er på plads. Den er spillet hjem. 15-11, 15-6. Med storhed. I finalen var modstanderen Don Jung fra Kina. Den ene, bare matchbold. Høj. Høj. Højer! Højer gjorde det! Højer gjorde det! Han har vundet! Han ligger sig! Han er guld! Der er guld til Danmark! Sådan! Fornemmelsen op på podiet deroppe. Vil du prøve? Så kan du prøve at gå ned. Det er en stor oplevelse, det kan jeg også sige det. Vi skruer nu tiden 12 år tilbage, hvor Paul Erik Højer, blot 18 år gammel, vandt sin første betydningsfulde titel som senior. Og den bold er god. Tredje matchbold til Paul Erik Højer Larsen. Mere spændende kan det jo næsten ikke være. Men han har kæmpet for træffeligt. Og der er sejren hjemme. Dansk mester for amatørerne i 1984. Jeg er meget overrasket, men som alle topspillere, de starter også fra bunden af og så kommer op. Det lykkedes også for Paul Erik Højer, der året efter genvandt titlen for amatører, som dengang havde deres eget DM. Altså sejr til Paul Erik Højer Larsen over storfavoritten Torben Carlsen. Alle skal efterhånden være licensspillere. Hvad med dig? Yes, det er jo vejen frem. Det er det. Vil du også det? Det må man jo se i øjnene, altså hvis du vil videre i badminton, så er det jo ikke bare ved at være amatør, så er det jo også videre frem tænke på internationale resultater, og der skal du altså være professionel for at kunne være med der. Paul Erik Højer blev kort tid efter professionel, og her ses han i aktion ved VM i Kina i 1987, hvor han tabte i første runde. Men som DR-sportens Carsten Bundgaard fortæller i tilbageblik fra 2000, triumferede han året senere for første gang i en stor international turnering. Paul Erik Højer får sit internationale gennembrud med sin første sejr i Danish Open, en turnering, han sidenhen vandt yderligere 5 gange. I 1995 får Paul Erik Højer en mangeårig drøm opfyldt at stå som sejrherre efter en finale i All England. Højer var op imod indoneseren Hayang Toabi, der var de flestes favorit, men det var Paul Erik Højer, der vandt. I 1996 bliver højdepunktet i karrieren for Paul Erik Højer. Det lykkes ham at forsvare over Lenian-mesterskabet, og nok så imponerende uden at afgive noget sæt overhovedet i løbet af turneringen. Rashid Siddiq fra Malaysia blev besejret i finalen med 15-7, 15-6. Og få måneder senere vandt han så guld ved de olympiske lege. I 2000 stoppede Paul Erik Højer sin karriere, og han satte punktum med en opvisningskamp mod Peter Gade. Ved samme lejlighed blev han fra flere forskellige sider hyldet som en af Danmarks største badmintonspillere nogensinde. Den her oplevelse, den er lige så stor for mig som det første Danish Open. De to All Englands titler, jeg har oplevet. Og den fornemmelse, jeg har i mig selv, det er nøjagtigt den samme som til OL. Derfor var det også meget naturligt for Paul Erik Højer at slutte af med sin helt personlige signatur fra legene i Atlanta. Kurt Nielsen er stadig det største tennisnavn, Danmark har haft på herresiden. 16 år gammel vandt han i 1947 drengerækken ved Wimbledon, og få år senere opnåede han stor succes som senior. Han vandt mixdoublefinalen i US Open i 1957 sammen med amerikaneren Althea Gibson, men hans største resultater kom i single, hvor han nåede Wimbledon-finalen i både 1953 og 1955. Billederne her er fra turneringen i 1953.
I den berømte tennisturnering i Wimbledon nåede en dansker Kurt Nielsen til finalen. Hans indsats skal genlyde verden over. I 8. delsfinalen besejrede han Amerikas nummer 1 Molloy, i kvartfinalen Australiens nummer 1 Rosewall, og i semifinalen vandt han over Jaroslav Dropny, som han her kæmper imod. Kurt Nielsen har aldrig spillet så godt tennis, og mod den erfarne og rutinerede Dropny havde han initiativet det meste af kampen. Han pressede og tvang Dropny i defensiven. Kampen afbrydes af en regnbyge, og banerne overdækkes med tykke præsendinger. Men afbrydelsen generer ikke Kurt Nielsen. Så snart spillet bliver genoptaget, følger han sin taktik fra tidligere i kampen og med succes. Det bliver dansk sejr, og Kurt Nielsen er nu i finalen. Her møder han den 30-årige amerikaner Victor Sasas fra Philadelphia, og de to elitespillere udkæmper et første sæt fyldt med spænding og strålende spil. Det slutter med sejr til Sasas på 9-7. Men efter dette er det som om Kurt Nielsen taber humøret og det kampmod, han har vist i sine foregående matcher. Han bliver usikker i sine slag, Sasas overtager mere og mere spillet og slår Kurt Nielsen med de våben, danskeren har anvendt over for sine tidligere modstandere. Sasas presser, han går til nettet, flugter og smasher med succes, hans serv er prima, han tager ingen chance og vinder med 3 sæt mod 0. I 1988 så Kurt Nielsen tilbage på blandt andet finalen i 53. Kurt, var det en af de kampe, hvor man bare var tilfreds med, at man var kommet i finalen? Nej, selvfølgelig ikke. Men sådan kunne det som godt se ud, men jeg var på det tidspunkt ikke rutineret nok som tennisspiller, og han havde spillet mange store kampe og var for rutineret for mig. Men du blev jo også mest kendt for dine, lad os bare sige, fantastiske sejre over Ken Rosewall. I 53 var det i kvartfinalen, og der sagde man, at du havde været lidt heldig, og så 2 år efter ordnede du ham i semifinalen. Det var jo der, du slog dit navn fast. Det var det sådan set, for indtil da havde man ikke rigtig troet på det, vel? Altså, man kunne sige, at 1953 var sådan en sensation og lidt held, men 2 gange inden for så kort tid, det kunne man ikke beskylde for at være held. I 2006 modtog den nu 76-årige Kurt Nielsen, der har haft mange forskellige funktioner inden for tennissporten, en hædersbevisning fra det internationale tennisforbund for lang og tro tjeneste. Og det var Wimbledon-vinderen i pigesingle samme år, der havde den ære at afsløre det. Så vil jeg faktisk også gerne bede junior Wimbledon-mesteren fra 1947 i drengesingle Kurt Nielsen om at komme frem og modtage sin hæder fra ITA. Sig mig, Ragnhild, hvornår begyndte du egentlig at svømme? Jo, jeg var vist nok 3 år, og dengang boede vi i Gedser. Og min første svømmetur tog jeg vist nok på ryggen af min far. Da Ragnhild Vea var 12 år, debuterede hun som konkurrencesvømmer. Og i løbet af de efterfølgende år udviklede hun sig til verdens bedste svømmer. Blandt Danmarks svømmepiger er Ragnhild Vea fra Helsingør ubestridt nummer 1. Ingen svømmestjerne i hele verden har opnået resultater, der kan sammenlignes med Ragnhilds. I sin foreløbige svømmekarriere har hun sat lige ved 24 verdensrekorder. Gang på gang har hun overstrålet sig selv. Dansk idræt har aldrig ejet en deltager som Ragnhild. I 1936 var de olympiske lege blevet afholdt i Berlin i Tyskland. Ich verkünde die Spiele von Berlin zur Feier der ersten Olympiade neuer Zeitrechnung. Ragnhild Vea var her blot 15 år gammel og vandt sølv i 400 meter fri. Nu bliver det passeret, lille Ragnhild er kun nummer 2. Og nu Madsen Røgen, og nu Ragnhild. I 1983 så hun tilbage på finalen, sammen med Danmarks Radios Gunnar Nu Hansen. Ja, kun nummer 2, Ragnhild, men det var jo også flot. Du havde vundet det indledende hit i en fænomenalt god tid. Du havde vundet semifinalen, og så kom finalen, hvor du faktisk var favorit, var du ikke? Det kan man godt sige, for her i København i februar måned før Olympiaden havde jeg slået Mastenbrock og sat 2 verdensrekorder. Så derfor var det jo lagt helt op. Du førte næsten hele løbet. Ja, du førte til, der manglede 10 meter, så kom Mastenbrock. Mærkede du, hun kom? Måne ikke. Det var som et lyn, der skød forbi, og jeg følte faktisk, som jeg stod helt stille. Blot 2 år senere var Ragnhild Vea til gengæld urørlig.
Hun vendte hjem fra Europamesterskaberne i London med 3 guldmedaljer, og det var her, hendes karriere kulminerede. Men er der ikke blandt de mange oplevelser, du har haft, en eller anden, du sætter særlig pris på? Jo, der er Europamesterskaberne i London i 1938, hvor jeg vandt 100 meter crawl for damer og 400 meter, og var med på det sejrende hold i 4x100 meter hold for damer. Og det var jo en særlig festlig afslutning ved den ærlighed. Ja, det var et stolt øjeblik for os alle sammen, da vi stod Danmark gå til tops mellem alle de andre nationers flag. Svømmestævn i Helsingør. Ragnhild Vejer skal vise sine bysbørn, hvad hun duer til. Ragnhild og Birte Ove Petersen ligger i spidsen, kæmper sig frem, side om side. Nu øger Ragnhild sit forspring. Hun er sikker vinder. Ragnhild Vejer fortsatte med at svømme i mange år. Men hun gik glip af en stor mulighed for at vinde adskillige guldmedaljer ved de olympiske lege, der på grund af 2. verdenskrig hverken blev afholdt i 1940 eller 1944. Krigen fik også meget store personlige konsekvenser for Ragnhild Vejer, som blev gift med en tysk officer og boede i Tyskland i krigens sidste år. Blandt andet derfor fik hun ikke lov til at repræsentere Danmark ved OL i 1948. Det gjorde hun derimod ved lejen i 1952, hvor hun i en alder af 31 blev nummer 5 i 400 meter fri. Ragnhild Vejer har fortsat status som en af verdens bedste kvindelige svømmere nogensinde, og i 1996 kårede Danmarks Idrætsforbund hende til århundredets største kvindelige danske atlet.